altid spændende at blive belært om det der med at smadre kloden af et tidligere medlem af Danmarks Kommunistiske Parti. Fordi hvis der er nogen, der har smadret kloden, både menneskeliv helt konkret og miljøet i øvrigt, så er det vel den kommunistiske verdensbevægelse. Det er den største katastrofe uden undtagelse, der har været i verdenshistorien for menneskeheden. I forhold til spørgsmålet om klima, der er det også en vigtig sag for os. Vi synes bare ikke, den måde, man løser det på konkret, er særlig.